Velkommen til Tani Beats i Ulan Tani. Her kører vi lige dronen op af træet, det her Dunpo. Det er akkurat det samme træ, som Buddha han sagde og bede og gav ordre og vejledede befolkningen under. Det er det samme træ, du ser på alle billeder, hvor Buddha sidder og beder. Lad os tage en tur over og besøge naboerne og se, hvor langt de er kommet deres rismarker og hvad beplantning de har på deres jordstykker. Vi møder et par vandbøfler, der jo elsker vand, og det er naboens vandbøfler, han har fået lov til at have dem til at stå og bade og spise græs og alt det der, indtil at vi går i gang med at grave. Og det gør vi jo netop om ikke ret lang tid, det gør vi jo rent faktisk nu her. Vi får så besøg af lastbiler, en gravemaskine, og så går vi i gang med at grave. Vi går i gang med at grave. Øen den skal væk. Vi skal have lavet, så vi kan komme til at grave uden at få alt det her vand, der ligger udenfor, ind i vores nye hul. Det skal vi prøve at undgå. Så derfor laver han en udgravning, hvor han bevarer en kant med det gamle jord, så vandet det kan blive ude indtil videre. Nu går vi i gang med at grave alt det jord af, der skal af, og så pynter vi kanterne og sådan noget bagefter. Et rimelig stort projekt for en gravemaskine. Men med en erfaren chauffør, der går det jo nok fint. Og her kan du se på billedet, altså de første 40 biler, de er allerede kørt væk. Der er nok 1000, små 1000 biler, der skal køres væk. Og det er et projekt, som vi går i gang med nu. En lille tur rundt om ved kanten og til højre side på volden der, har vi tænkt os at stille de 10 bungalower, som man skal bruge i slangekurser. Så har man markerne bagved og hele Tiny Beast som udsigt. Det kunne jeg godt se et rigtig flot view fra. Så det tror jeg, det bliver på den måde, at de 10 hytter, de kommer til at stå på volden deroppe, og så kan man jo med en gangstige rundt, komme rundt og gå rundt eller køre rundt. Og så har man en udsigt, der bare er rigtig flot, for man har alle markerne og hele Tiny Beast som udsigt, når man ser op på sin terrasse ude foran den bungalow, man bor i de 14 dage. Og de bungalower vil også være muligt at leje for turister, når der ikke er nogen kurser. Så kan de jo lige så godt blive brugt som almindelige bungalower til turister, der vil ud at være ude i Tiny Beach, nogle overnatninger. Der er det også en mulighed. Så vi skal bare have udgravet det her allerførst, og så skal vi forme Tiny Beach, som det skal være fra bunden af. Som du kan se på dronen her, så kigger vi lige lidt rundt til højre her. Og det er jo så der, vi skal have fyldt vand, eller fyldt jord på i første omgang. Der hvor der går et par folk nede, og så kan du se jordknollen, jordbunkerne, de ligger der. Det skal, jordstykket her skal hæves en meter. Og det er det projekt, de er i gang med nu. En lille dronetur over og besøge naboen. Naboen han kommer også og taler med os hver dag. Han er meget glad for, at vi er gået i gang. Hans marker de er godt grønne i hvert fald, og så er der alle naboens marker ud af os. Jeg fik lige en oplysning i går af ham, der ejer gravmaskinen, han siger, at ringvej nummer 2 i Ulan Tani, den kommer til at gå inden for 1 km fra Tani Beach. Inden for 1 km, der kommer ringvej nummer 2. En helt ny ringvej, man går i gang med inden for de næste 2-3 år, kommer der en helt ny ringvej rundt om Ulan Tani. Det gør det jo bare endnu nemmere for os, der er i Tani Beach. Kom ind og ud af byen, eller rundt på den nye ringvej. For der kommer selvfølgelig også en masse ny infrastruktur. Det bliver spændende. Et rigtig spændende område, som jeg har sagt faktisk på mange af mine videoer. Her ser vi også noget mere skov. Noget af det sidste skov, der er i området. Ellers er det jo meget med marker. Og her kan vi se, at dronen er blevet tilbage til Tiny Beach og fra naboen af. Vi fortsætter med at grave ud. I dag er det regnvejr, og der har de så måtte aflyse, fordi det bliver noget smag af værk at køre i. Så jeg laver noget papirarbejde, jeg er på kontoret i dag. Og ellers så fortsætter vi selvfølgelig i morgen med udgravning og formning af selve Tiny Beach på grunden, som du kan se i billedet her. Det er naboen, der er til venstre hernede i venstre hjørne, hvor du har de nye hegnspæle og den nye udgravede sø. Det er vores nabo, og han er også vældig flink og også glad for, at vi kommer som udlændinger ud og besøger dem. Altså Thayer i det hele taget er rigtig glad for udlændinger på den måde. De vil gerne i kontakt med os, og de vil gerne snakke med os, og det får vi selvfølgelig også mulighed for, når vi kommer ud i Tiny Beach. Der bliver rigtig mange gode fordele ved at komme i Tiny Beach.
Her har vi så hele arbejdsområdet, som der bliver arbejdet på i øjeblikket. Det bliver hele Tiny Beach, det vi kalder Tiny Beach, hvor der bliver lavet kunstig strand, palmer, siddepladser, parasoller. Så kommer der en swimmingpool ved siden af den lange, skal jeg sige, den ene side der. På den ene side her, på højre side af kanten der kommer der en swimmingpool. En pool på 15 meter i længden og 7 eller 8 meter i bredden, eller hvad de lige kan finde ud af at lave til os. Men en kæmpe stor swimmingpool, der bliver 1,5 meter dyb, så man kan sidde og fiske. Når man er færdig med at fiske, man kan se og få noget sved på panden der, så kan man tage en tur i poolen. Man kan også ligge på strandbredden, få noget sol i sanden der. Når man så bliver godt varm, så tager man bare en tur i poolen. Så det bliver et miljø, nærmest ligesom strandmiljø. Det du ser i billedet her, det er vores, det der hedder Upper Door kontor. Det er det, man kalder det lokale, både brandstation, balance, ambulance, udrykning. Og så er det også det kommunekontor, man går ind og siger, hvis man for eksempel vil have repareret sin vej, eller hvis der er et eller andet galt med noget infrastruktur i Sangban, altså det område, som vi rent faktisk bor i Tiny Beach. Du kigger øverst i billedet, så er det Tiny Beach's grund, du kan se der. Så hvis du skal med ambulance et eller andet sted hen, på grund af du er blevet syg, eller du skal på hospital, så holder den rent faktisk ned i det garageanlæg, der er lige indenfor her. Så det er i hvert fald meget tæt på. Det er også en god sikring til os, der bor ude i Tiny Beach. Nu kan du se, at vi flyver tilbage med dronen her, stille og roligt. Og så vil Tiny Beach komme her midt i billedet her nedenfor. Og de fem første byggerunde, der er allerede solgt fra, det er dem, du kan se her i enden her. Så kommer det midterste stykke Tiny Beach, og det bliver jo så til alle bjernemodellerne bungalow. Og så kommer vi hen til den lille kunstige sø på venstre hånd, nede i venstre hjørne, der hvor der er lobster og rejer. Derfra og så videre henad til naboen lige over her forbi, hen foran lastbilen, gravmaskinen og så over søen der. Ja, det bliver så selve Tiny Beach projektet med alle faciliteter, både restauranter og alt det, der hører til Tiny Beach, slankekurser, alt det der. Så det bliver et rigtig lækkert projekt, vi har gang i her, og det bliver en lækker fremtid, vi kommer til at få sammen ude i det her område. Nu er det rigtig skønt, man har drone, man har kamera, man har mulighed for at filme et projekt som det her via kamera, optage det, lægge det på Facebook, så kan man jo se, hvordan man laver sådan et projekt, og hvor det stammer fra, og hvordan det blev til alt i alt. Og jeg er også spændt på at se den nye ringvej, som kommer til at være i området af den hovedvej, vi kan se nedenfor i billedet her. Der kommer den nye ringvej rigtig, rigtig tæt på, og det bliver rigtig spændende, for der kan vi hoppe på ringvejen, og så kan vi køre direkte rundt på den nye ringvej, ind i byen, ud i byen, og der kommer også en masse infrastruktur, også tankstationer, 7-Eleven og alt det, vi kender her i Thailand, der er på de store veje, tæt på de store veje, sat til de store veje. Det kommer også herude, tæt på Tiny Beach. Det er lige netop derfor, vi kan gøre det hele nu her, til de her billige priser. Det er fordi, de ikke er gået helt i gang. Men på det tidspunkt, hvor de går i gang med at lave mere infrastruktur, flere skoler, flere universiteter, flere bygninger og offentlige ting, og så er, jamen, der stiger prisen på jordstykker helt automatisk, og det er den bølge, vi er lige netop med på her, alle os, der kommer til at være ude i Tiny Beach. Det bliver rigtig, rigtig skønt. Det du ser i billedet her, det er så hovedvejen hen for Tiny Beach, og så vil jeg bare lige vise den landsby, vi bor tæt på, den her Sangban. Det er den, du ser i billedet her. Og ham, der rent faktisk graver Tiny Beach ud, han bor lige nøjagtigt nede i billedet her. Det er hans bygninger, der er her i billedet. Vi flyver tilbage til Tiny Beach igen, og vi siger tusind tak, fordi du lige kigger med på en kort video her fra Tiny Beach, Udon Thani i Thailand.